Vi er tilbage den 12. december. Vi er halvvejs mod juleaften. Martin elsker øl. Jesper synes dommerne er sød, det synes jeg også. Det var Er det gay? Det er lidt narcissistisk, det der. Er det gay? Det var da ikke narcissistisk. Så synes dommerne er sød. Jeg synes, vi skal komme i gang med en ny øl. Ja, det synes jeg også. Inden det bliver for lummer. Kan I se den flaske, det der? Den flaske. Nej, det er en dåse. Sikker? Nu må du tørre. Hey, dommer, han snyder. Jeg er tæt på at kunne kort der. Det var ikke en del af konkurrencen, vel? Altså, jeg synes, jeg var tæt på andet gule kort flere gange. Klar? Ja. Det Ja, tak. Julesovs! To øl igen. Julesovs, det lyder faktisk rimelig lækkert. Vi skal have noget julesovs. Det lyder godt. Er det brun sovs? Det er 2 øl fra Svindinge ved Kalundborg. Vel, koldt det. Så er det ikke ad. Det er ikke advent, det er først den... Den 15. Ej, what? Den er helt orange, mand. Squash. Men det er jo sovs. Nej! Jeg har fucket op her. Har Martin fået Nej, jeg tror faktisk, det er fint nok, fordi der er ikke så meget skum i den. Ja, det passer meget godt. Ja, William får lidt mindre end også med. Jesper, det gør ikke noget. Den dufter dejligt frugtigt, den her. Det er lige bliver ikke det her. På... Skål! Skål! Hvad står der? Der står 6,7. Der står 6,7. Der står 6,1. Nå, Hazy IPA. potato. 6,1. Det er ikke dårligt. Skål. Okay, julesovs kan eller andet. Det er en IPA, er det ikke det? Det har jeg lige sagt, og det kan man fandme også smage. Det smager IPA. Julesovs. Det Nej, hazy IPA. IPA. Indian Pale Ale. Det er jo ikke lige fra min kop te. Det ved jeg godt, du vil gerne have det så brun, men den, prøv Bare at ikke lige den her. Det er jo... ikke... Kan du ikke lide den? Jo, det er fandme ikke det. Det er ikke noget, jeg ser smage. Den er sådan den den bedste. er, Det er ikke den bedste i den er sådan lidt mangoagtig. Føler jeg. Det har lidt bitter, sådan forår og eftersmag. 6 ud af 10, men du skal ikke stemme nu, vi skal have spørgsmål. Jeg har lige været hakket mail. Ja, det er bare en foreshadowing, kan man sige. Det skal stadig handle om vores interrail tour. Interrail. Ja. I 2022, godt år. Vi skal til Rom. Aha. Ja. Vi så... altså mig og Martin har været på Stadio Olimpico 2 gange. Men vi skal snakke om den første gang, vi var der til en Europa Conference League finale. Ja, lige præcis. Der så vi jo en kamp. Conference League finalen på storskærm. Det var ret spændende faktisk. Fordi Roma endte med at vinde 1-0. Ja. Men hvem scorede det mål? Var det Lorenzo Pellegrini? Var det Tammy Abraham? Var det Nicolo Zaniolo? Eller var det Chris Smalling, der scorede? Det er sådan det der Roma. La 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 la. Reveal your answers. Jeg går ud fra, at det er Zaniolo. Ja. Det var et O, det der. Ja, Det er fair nok. Det var godt, han ændrede sit svar efter, han så, at jeg havde vendt mit board rundt. Nej. Ej, den giver det er jo din egen fejl. Altså. Okay. Nicolo Zaniolo. Det er 100% det rigtige svar. Nicolo Zaniolo scorede det afgørende mål i den kamp, hvor Roma vandt. Jesper, det var faktisk... Jeg skrev faktisk Zaniolo, men jeg troede, det var en E, der var til sidst. Ja. Så jeg ændrede det faktisk til E. Zaniolo. Men ja. Men altså, det var Zaniolo, der scorede, så der er ikke nogen shots til hverken mig eller dem. I den her rundt. Det er sgu dig, der skal have et shot nu. Nej, jeg skal ikke have shot. Ja, vi svarede begge. Jo, fordi hvis vi begge to svarede rigtigt, så så skulle vi alle sammen tage et shot. Så skulle vi tage et shot nu. Nej, det var kun når jeg begge to svarede. Jeg har også taget mit. Du tager ikke nogen shots alene nu, så... Ja, så gør jeg det efter den 80 uger. Det skal jeg. Nytårsshots. Nej, det er okay, fordi han er ved at dø. Det er faktisk godt færdigt det der. Hold lige op. Ja, det, men han er ved at dø, før han også er. Men den der øl, ikke? Er også... Ja, det er ikke rent ævleboss, man kan jo ikke se noget igennem. Jeg skal rate den her. Jeg har allerede givet den en rating. Nej, jeg vil sige, den er IPA, ikke?
Men den er for meget IPA. 6 ud af 10, siger Jesper. Jeg ser 6,5 ud af 10. Jeg siger 6,5 ud af 10. Så bliver det 6,5 ud af 10. Ja, fuck det. Martin, det mener du jo ikke, det der. Du synes, det er noget lort. Hvad synes du, rent faktisk? Det er fordi Martin han er ikke særlig sofistikeret og smagsløg, han har ikke mange til. Jeg synes, Jeg alting smager det er ens. fordi, jeg godt kan Siger lide du og øl. ligner fucking paven af Det julen. er fordi, jeg godt kan lide øl, okay? Så der er ikke så mange, der er under 5. Det er der altså ikke. Ej, jeg synes faktisk ikke, den er specielt god. Den her. Nej, men det er den faktisk ikke, vel? Den er faktisk, jeg synes faktisk, Nej, den okay, er, okay. Det er sjovt med fucking... jeg synes faktisk, den er 5,5. Den der 45 Days of Christmas, den smager sindssygt godt. Altså den har skuffet mig lidt, julesovsen. Men det kan jo ske. 5,5. Det bliver stadig 6,5. 6,5 ud af 10 til, hvad hedder den, julesov. Juletid. Det var et. Startpoint til dig, men. Jeg står Julesovs, Jeg står ved mit svar. Hazy IPA. Den 12. december, vi er halvvejs mod juleaften. Juleaften. Juleaftensdag. Juleaftensdag. Tak for i dag. Tak for i dag. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. You said it. Hej.